Vi er flere her i Danmark, som fremstiller linoliemaling. Jeg er ikke bleg for at sige, at vi er de eneste, der holder fanen rigtig højt og bruger valserne til alt, hvad vi overhovedet laver. Linolien blander vi med et pigment, og i dag så vil vi blande med det, der hedder en oxidgul. Jeg håber, min baggrund for håndværket, som vi egentlig går og arbejder i her til hverdag, det startede jo rigtig mange år tilbage. Jeg har nok været omkring 17-18 år, da mine forældre de fik i stand sat deres gamle gård. Og en dag siger maleren, skal vi ikke til at se, hvordan man fremstiller det maling, som vi egentlig står og arbejder med her. Og da farven så kørte rundt på valsen der, så var jeg solgt. Så allerede som 17-18 år, så vidste jeg, hvad jeg gerne ville. Og så sagde jeg også til ham, at hvis han en dag skulle sælge, så måtte han endelig ringe. Og det gjorde han. Og så må det også slå til. Vi leverer til rigtig mange interessante ejendomme her i Danmark. Lige nu er jeg blevet kontaktet af Dybøl Mølle. Nu skal de til at have sat i stand dernede, og har så besluttet, at de gerne vil bruge vores maling igen. Grunden til, at vi er placeret her, hvor vi er i dag, er naturligvis, at vi startede virksomheden op i Halk. Og vil gerne have et sted her i nærheden. Og lokalerne her taler rigtig meget for vores produkt, fordi de er så autentiske, der er højt til loftet, og sjælen er her stadigvæk. Ved at placere os her i det sønderjyske, kunne skabe mulighed for at få en rimelig stor bygningsmasse, som gør, at vi kan boldre os og virkelig være her og lege med farverne.